Nogle færre med mærkevaren, når du skal vælge din nye port. Altid den bedste kvalitet til konkurrencedygtig pris. Efter 20 år på det danske marked har produktet for længst bevist, at holdbarhed og komfort foretrækkes af de fleste. Garageport Automatik bliver produceret på en af Europas største fabrikker inden for garageporte, nemlig på Novoferms fabrikker i Tyskland. Novoferm udvikler hele tiden produktet for at øge sikkerhed, holdbarhed og komfort. Novoferm var først på markedet med et egentligt portsystem, hvor automatikken blev en integreret del af porten. Og i dag kender de fleste, der beskæftiger sig med porte, den geniale sidehængende automatik Novoport. Novoport har indlysende fordele og er i dag Novoferms mest solgte automatik. Ekstremt driftsikker, lydsvag og meget let at montere, som gør den til et foretrukken valg i de fleste situationer. Novoferm har patent på systemet, og du kan derfor ikke finde det hos vores konkurrenter. Og når du skal vælge din nye garageport, bliver Novoferm-porten produceret på tilpasset mål, så den passer til nøjagtigt din garage, uden at det koster ekstra. Hos Novoferm yder vi også den service at rådgive opmålet på din adresse, uden at det koster ekstra for dig. Du får altid et skriftligt tilbud på løsningen af opgaven til en fast pris, der holder. Novoferm har et væld af muligheder for at levere individuelle ønsker, som f.eks. til de klassiske huse, hvor det hele det skal være træluk, eller er vi over i Funkis, hvor vi har de her nye lækre overflader. Der er også muligheder for at vælge forskellige ønsker, som vinduer i porten, farver, eller hvis man eventuelt har lyst til at skal have en dør i porten. Novoferm yder 10 års fabriksgaranti på garageportene og 5 år på automatikken. Vi glæder os også til at levere din nye port.